Goddag. Det, du vil se på nu, det er en serie, som handler om højdepunkter af dansk retshistorie. Det er jo noget, man kan sidde og læse sig til. Men vi har valgt at præsentere det på en helt anden måde, nemlig ved at rejse rundt og gå rundt i Danmark og opleve vigtige steder, hvor retshistorien stadig lever. Skal vi tale om penge og retshistorie. Penge er jo en, og ønsket om at tjene penge er jo en grundlæggende drift hos mennesket, ligesom seksualitet er det, ønsket om tryghed. Og derfor har vi jo talt om seksualitet og dens regulering. Det har vi gjort på Politimuseet, for det er den form for regulering. I dag skal vi tale om en anden form for regulering, nemlig den regulering, der løser det dilemma, at på den ene side vil man jo gerne have, at folk er venlige mod hinanden og sætter ting i gang, og at samfundet udvikles på den måde. På den anden side vil man jo også gerne passe på, at der ikke sker en for grov udnyttelse, eller at nogen beriger sig. For at opklare disse problemstillinger og kigge på dem i et historisk lys, så har jeg med i dag som gæst Jesper Lau Hansen, der er professor i kapitalmarkedsret og en af vores helt store kendere af den moderne regulering. Det er jo ikke et helt tilfældigt sted, vi har valgt at mødes her, Jesper, vel? Fordi vi står jo, hvor er det egentlig, vi er? Vi er på selve Børsen. Ja. Børsen med stort B, som jo er en ikonisk bygning, meget, meget smuk. 1640'erne, den blev færdiggjort lidt efter lidt, fordi kongen som altid manglede penge, men man begyndte at tage den i brug deromkring. Og den har dannet ramme om dansk erhverv og erhvervsregulering i udpræget grad, så man kan ikke finde noget mere præcist og centralt sted, og selvfølgelig på Slotsholmen lige ved siden af de andre store institutioner herinde. Ja, og det vi står foran, det er jo også et af de faktisk berømteste billeder i Danmark. Det hænger lidt skjult her på Børsen, men det er jo malet af en af vores helt store danske malere, maleren Krøyer i 1890'erne. Det er et bestillingsarbejde, og det er et arbejde, der forestiller de mennesker, der i 1890'erne kom på Børsen. Altså børsherrerne, som de hedder. Det er et af flere billeder, som Krøyer malede som sådanne monumentale billeder af en stor forsamling. Et andet berømt, han hænger på videnskabernes selskab. Der kan man se, at folk lytter. Et tredje hænger på, hedder Dansk Industri, og foregår et elektricitetsværk. Der kan man se, hvordan ting sættes i gang. Og her er det jo helt åbenlyst, når vi kigger. Her står man og taler om penge. Det kan man ikke være i tvivl om, når man ser ved det. Meget, meget flot billede. Det fortælles jo også, at placeringen på billedet, den kunne man sådan set købe sig til. Jo mere man betalte kunstneren, jo mere, jo bedre en placering fik man. Og vi ser jo også, hvis vi nu ser det som der, hvor billedet, det er jo noget, det Krøyer er så god til. Det er ligesom at få en diskret til at kigge derhen, hvor han synes, man skal kigge hen. Så står der en mand i ensom majestæt, der jo er formentlig den store finansmand, den største finansmand i Danmark på det tidspunkt, det er ham, der hedder C.F. Titken. Han har jo grundlagt en række virkelige virksomheder. Ja, det må man sige. Privatbanken måske. Ja, først og Privatbanken, fremmest, det også en lang række aktieselskaber, det man vel kalder for vores gründerperiode med et tysk låneord, og det er der, hvor aktieselskaberne begynder at komme frem. Så han havde fingrene med i langt det meste. Og så havde han da så mange penge, at han også kunne sørge for, at marmorkirken, der havde ligget i ruiner, fordi man ikke havde råd til at få den opført som en del af Frederiksstaden, også blev gjort færdig. Ja. Selvfølgelig mod behørigt at få lov til selv at bygge på de omkringliggende grunde. På nært ikke hjørne. Og så har han jo nævnt, han har jo en fin lille byste af sig selv i helt middelalderlig stil næsten, hvor han som giver af kirken knæler ned inde i marmorkirken. Så det kan man også gå ind og kigge på. Det er jo altså igen pengene,
Og mecenatet, det er jo også en vigtig ting at tænke på. Hvad bliver der af pengene? Hvilket ansvar føler man for samfundet, når man har mange penge? Det er også noget af det, vi skal tale om. Men billedet er jo malt sådan, at det foregår, at de herrerne står i børssalen. Vi kan jo ligesom en lille detalje for os, der kan lige rette og retfærdighed sige, at Krøyer har jo fanget med, at bagerst er der et billede, som hans forgænger som maler, kan vi sige, Frølik har malet, som forestiller retfærdighed. Der er ikke noget, der er tilfældigt i sådan et billede. Det har han også tænkt i det. Jeg kan sige, at billedet viser jo den smukke børssal, og lige om øjeblik, for det er lige rundt om hjørnet, kan vi jo gå ind og kigge på den. Men der er en anden ting, jeg synes, der er fascinerende ved billedet, over at det jo er fremragende og stor kunst. Ved siden af titlen, der har vi Blygstad, Emil Blygstad, som på det her tidspunkt er på sin maks tænde. Det har sikkert kostet ham ganske penge at komme til at stå her, men det ender jo galt for ham. Han er direktør for Landmandsbanken, som går ned. Ja. Og en lang række af de ting, der blev afdækket af den undersøgelseskommission, som afdækkede Landmandsbankens krak, viste nogle ting, som vi i dag, den dag i dag vil opfatte som børssvindel, markedsmanipulation, insiderhandel, den slags ting. Og igen er vi jo inde i det, vi skal tale om, nemlig at den lovgivning, vi skal tale om, den handler jo om regulering og at skabe transparens omkring store pengeinstitutter, og netop Landmandsbankens krak, som jo var en af de helt store skandaler i 1920'erne, hvor mange mennesker mistede deres penge, gav anledning til, at man igen overvejede, om man ikke kunne få en banklovgivning, der gjorde kundernes indskud og mere sikre, og netop forhindrede, at der blev spekuleret på den måde, som det var sket. Så her har vi to mange mænd, men altså de to, der står lige ved siden af hinanden der, den ene bliver ikonisk og er kendt for at være en stor erhvervsmand, og den anden er det på det her tidspunkt, men altså inden for få år, så er han falderet og når at dø formentlig af ærgelse, før han skal i fængsel. Ja. Så sådan kan det også gå med at være. Ja. Finans kan føre mange steder hen. Det må man sige. Vi vil gå, ja, lad os gå ind og se Dansk Finansverdens Centrum en gang. Man ikke kan undgå at møde nogle gange, når man går rundt her på børsen, det er nemlig. Der er flere statuer, men det er Christian den 4., som jo er bygherren for børsen. En meget driftig herre, enevoldskonge, som er jo personligt ansvarlig for hele riget, som var ganske stort, selvom det jo blev mindre desværre, efter hver krig han var med næsten. Men han bygger børsen efter udenlandsk forbillede, fordi man er begyndt at have disse børshuse rundt omkring. Ja. Og det er en god måde at få samlet handel på, så kan man for det første være tørskoet, men alene det, at man bygger en børs, viser jo også et signal til købmændene rundt omkring i verden, at Danmark er med på noderne. Vi ønsker at være en del af det moderne, globaliserede samhandel, som er i kraftig vækst på det her tidspunkt. Og det land, som man kigger på, som Christian den 4. kigger på, når det gælder handel på det tidspunkt, det er jo... Jeg vil sige, det var Holland. Det er Holland, ikke? Ja, det er Holland og Amsterdam, og det er Nederlanden, ikke sandt? Det er der et lille land på sin vis, ligesom Danmark, hvor man nogle gange skal prøve at tjene pengene selv, for der er ikke så mange naturlige rigdomme, derfor må man sørge for at skabe rigdommen selv. Det Nederlanden, eller Holland, som vi skal sige i dag, er jo en kommerciel stormagt, og er jo også af samme grund en stormagt på mange andre måder, og har jo spillet en rolle flere gange. Hollænderne har jo reddet også for svenskerne ved forskellige lejligheder. Så det fører nøje sammen, og børsen i sig selv kommer formentlig også fra Nederlandene, fordi Amsterdam har en meget tidlig børs, og man mener faktisk, at familien van der Børse, som jo kommer fra den latinske bursa med på, at deres hus som samlingssted, det går hen og lægger navnet til ordet børs. Ja. Det er også en borsa og en pung. Og en borsa, ja. Altså nok, det var i deres våbenskjold, det var tre punge, så med lidt flamsk forvanskning, så bliver det til børse. Til børse, ja. Det er der, vi er. Vi kan jo lige nyde blikket ned gennem
salen. En smuk sal. Og så vinduerne, synes jeg, er hyggeligt. Der er 10 konferencer herinde, og hvis tiden falder ind lidt langt, og taleren ikke er så spændende, det sker jo en gang imellem, så kan man sidde og kigge, og så kan man se navnene på de mange byer, man handlede med. Så når folk taler om globalisering og siger, at det er noget nyt, så tager de altså meget fejl. Man havde i vidtstrakt handel og haft det ganske længe. Og nede i bunden har vi så formentlig det område, hvor den tidlige fondsbørs lå, altså der, hvor man handlede værdipapir. Men børsen var ikke værdipapir, det kommer til senere. Det var en varebørs. Ja. Det var simpelthen almindelige ting, man handlede her. Korn, den slags ting. Ja. Lad os gå ned og tale lidt mere om børs og børsregulering, penge og vareregulering. Ja. Jeg sidder nu sammen med Jesper Lau Hansen i et meget smukt lokale her på Børsen. Ikke så gammelt, at vi kan sige, at Christian den 4. har udsmykket det, fordi det er jo lidt nyere udsmykning, men det lyser jo af soliditet med gyldenlæders tapeter, høje paneler, og vi må jo så sige, at både fra en byste og fra et billede, så kigger Christian den 4. på os. Og det passer jo også udmærket, fordi det, vi skal tale lidt om, det er jo, hvad er egentlig meningen med at regulere finansverdenen og penge? Og hvornår begyndte man på det? Og vi kan, hvis vi nu lynhurtigt kaster et blik tilbage på det gamle Rom, fordi der kan vi som jurister jo godt lide at begynde, når vi skal tale om regler og regulering, så er det jo spændende at se, at der har man jo egentlig ikke ret meget en regulering. Man kender pengelånet, det hedder mutuum. Man har regler om renter. Man kender selskabsformer, det hedder societas, men er jo en meget enkel form, hvor man kan slå sig sammen nogle stykker om en indtjening, og så kan man gå fra hinanden igen. Men den her mere sofistikerede regulering, som vi kender, den er jo i virkeligheden først senere. Og det, som vi to skulle snakke om nu, det er jo lidt, hvordan kommer det egentlig ind i billedet, altså dette, at man begynder at organisere sig og også regulere på en måde, så man kan tjene flere penge. Fordi hvis vi kigger på middelalderen, så overtager jo i virkeligheden den katolske kirke den romernes skepsis over for, at man ved meget høj rente kan tjene penge. Altså man må ikke udnytte andre ved at kunne låne dem penge, og så selv få en meget stor fortjeneste. Det hedder man, kalder man usura, og det kender vi jo, det vi kender som åger, ikke sant? Det er jo noget af det, man ikke må, og som samfundet er opmærksom på. Man må ikke udnytte hinanden på den måde. Men vi ser jo alligevel, og det har vi jo snakket om før, ikke sandt, det der med, at da romeriet så falder fra hinanden, og man ikke længere i Europa har et sådan stort samlet korpus, der dominerer alle med en kejser i spidsen, men der efterhånden gradvis vokser en række små stater op, så begynder der også en økonomisk konkurrence. Ja, konkurrerende stater. Så hvis vi nu tager sådan noget, som altså aktieselskabet Societa, eller en bank, som betyder en bænk, banco, ikke sandt, eller en veksel, som jo bare er oversat af italiensk cambio, så kan vi jo høre, hvor vi er. Så er vi i Norditalien, og vi er i Norditalien i middelalderen, og det er altså der, man begynder at konkurrere på penge. Man siger jo endda, at man lavede skærsild netop for, at folk, der tjente penge, også kunne komme i dem. Fordi egentlig måtte man jo ikke tjene penge. Men langt op i tiden bliver man jo ved med at have de der problemer. Også i Danmark, og virkelig også Christian den 4. For han var det, der hed en kristen konge. Og han arvede fra sin bedstefar, Christian den 3. faktisk den her omsorg også for, at kongen var kristen og passede på, at der ikke blev taget for meget i rente. Men ellers var reformationen, og specielt nogle af reformatorerne, jo sådan set indstillet på, at man godt måtte tjene penge, og man siger jo tit, at hovedbogholderi og den slags, det hænger hjemme i reformationen. Hvordan ser du på det, Jesper? Hvornår begynder man egentlig sådan at tænke, specielt i Danmark, sådan i reguleringsbaner omkring erhvervsliv og økonomi, og hvornår begynder sådan et erhvervsliv, som man kan have behov for at regulere? En stor udvikling kommer, som du peger på, fra Italien. Ja. Og der er vi jo næsten sige, som altid noget bagud heroppe. Det går et stykke tid, før det får forplantet sig.
Og for nu at tage det i det meget store træk, så vil jeg jo pege på, at Christian den 4.'s tid og netop hans idé om at tage børsen herop og lave nogle rammer for handlen, bliver jo også ledsaget af forskellige lovgivning. I dag vi synes, den er meget rudimentær og meget banal og enkel. Der er en børsordonnance og nogle andre ting, som kommer til lidt senere. Men man begynder så småt det at regulere. Og så tror jeg også, at man skal have blik for, at når der var en skepsis over for selve pengehandlen, så var det jo fordi samfundet et pænt stykke op i middelalderen, og vel også længe efter faktisk, var et agrarsamfund, det var et landbrugssamfund. Så handlen havde man egentlig ikke meget brug for. Hvis man kigger på handlen med landbrugsvarer, så var den egentlig ret sofistikeret. For eksempel havde man det, vi herhjemme kalder for høstpantebreve, hvor du kan sælge noget, som du ikke har dyrket endnu, simpelthen for at finansiere det. Så der var egentlig en finansverden, den var bare ikke specielt levende og aktiv, fordi det meste var landbrug, og folk boede på landet, og økonomien gik i nogle andre takter. Så er det, at man i Norditalien begynder at handle mere med hinanden, og dermed får pengeøkonomien, og det, at man kan få penge ud af penge, at man kan lege penge ud, det vi kalder renter, det begynder pludselig at spille en helt anden rolle. Man havde jo også i Danmark det, der hedder merkantilismen, som man idéer, som går ud på, at i virkeligheden er det statsmagtens opgave at sikre, at landet selv kan producere det meste, ja, så man ikke spilder, som man så på det dengang, sine penge på at købe ind. Ja. Er det, hvis vi ser på det økonomisk, er det sådan den bedste måde at indrette verdenshandlen på, at være et land, der prøver at klare sig selv? Altså, det er jo svært at smige smøret, fordi nu sidder vi jo længere fremme og ved, at det var det faktisk ikke, for nu at give svaret på de spørgsmål. Men man igen skal man ikke være blind for, at merkantilismen var jo på det tidspunkt, hvor den begynder at gøre sig gældende, i sig selv et skridt væk fra middelalderens meget landbrugsbaseret og meget strengt reguleret med renteforbud og meget andet. Der begynder man at lave fabrikker, man begynder at lave handelsregulering i et større omfang, og man begynder navnlig blandt andet for kongemagtens side aktivt at støtte erhvervslivet, fordi man kan se, det er jo rigtig rart, at der bliver tjent penge. Man kan jo da lige skyde ind, at man tror endda på, at man kan indrette fængsler, sådan at det er produktionsanstalter. Ja. Altså man skal helst ikke have ledige hænder nogen steder. Så merkantilismen er bestemt et fremskridt, da den kommer, men på et tidspunkt, og det går formentlig ikke så frygteligt længe, så indser man, at det her med kun at ville have penge på sig selv, i virkeligheden er en ret snæver og også for snæver måde. Og så begynder vi at få med basis i England en opfattelse af, at måske i virkeligheden er det bedre at handle med andre. Fordi hvis du handler med andre, så kan du udnytte dine egne fordele, du kan udnytte det, som er andres fordele, og så får man en globalisering og en stigende samhandel. Men altså den dag i dag lever mere merkantilismen jo videre. Der er mange folk, der mener, jamen skal vi ikke altid bare købe dansk? Ja. Det kan vi jo godt, så må vi bare håbe, de andre ikke får den samme fjolle. Men der er en, der hedder Adam Smith, der forklarer, at... Ja, altså Adam Smiths måde at tænke på... Noget det, han skriver et værk, der hedder Nationernes velstand, og det er jo et godt ord for fattige, og det er the wealth, fordi det er jo det handler om. Hvordan får vi velstand? Ja. Og den, der hedder, det kommer i 1776, som jo i forvejen er en opbrudstid. Og han bliver i dag mest set som en slags økonomiens skaber eller fader. Men reelt var han jo moralfilosof i den skotske filosofiske tradition. Og som moralfilosof var det, der optog ham, det var, at det at ønske at skabe noget og bedre sin egen tilstand, det er en utrolig stærk kraft. Lige så stærk kraft som seksualitet. Ja. Og hvis den kraft... så nærmest er en slags brusende flod, hvis den bliver inddæmmet sådan, at du ikke kan snyde andre, du kan ikke udnytte andre, hvis der kun er en vej for denne brusende strøm, som er at bedre tingene for dig selv, men også for andre, så får du en meget, meget nyttig ting, så får du en velstandsskabelse, som er til hele samfundets gavn. Og det er jo her, vi som jurister kommer ind. Fordi vi sætter grænserne. Det er jo så juristerne, der skal sætte grænsen. De andre er driftige, og juristen skal passe på, at det ikke tager overhånd. Ja. Og hvis vi nu kigger på Danmark og dansk lovgivning, hvornår begynder man på det? Der er noget, der hedder sparekasser og banker, man begynder. Det kommer jo, altså pøger vi jo et pænt stykke bagud for de andre, så meget af det er jo lært. Aktieselskaber, ja. Ja, altså hvad hedder det, aktieselskaber i moderne forstand, som egentlig selvstændige økonomiske enheder. Vi har en tidlig dom fra 1827, hvor man lægger vægt på, at dem, der havde indgået en aftale med et bestemt aktieselskab, som så krakkede, de havde indgået aftalen med selskabet selv. De havde ikke rigtig lagt vægt på, hvilke herrer, der stod bagved. Og derfor var det altså et anonymt selskab, og det tildagde man den opfattelse, at så kunne man kun få penge fra selskabet. Man kunne ikke gå til aktionærerne bagved. Ja, så det kommer sådan, det er jo altså det, som man kan sige, som er det vigtige ved aktieselskabet. Det er jo i forhold til det selskab, hvor vi kender allerede det gamle Rom, hvor man kan slutte sig sammen. Mm-hmm. Så hæfter man også med sine egne penge, hvis det går galt.
Men i aktieselskabet kan man altså skyde penge ind, og så er det kun aktieselskabet, der hæfter. Og det kræver selvfølgelig en regulering, fordi det er jo en god måde at snyde andre mennesker på at få deres penge ind som aktier, og så ikke selv hæfte for det. Ja. Og derfor er det jo et sted med reguleringen, der hører vi, det har vi så en dom om, hvor kompliceret. Hvor man begynder at anerkende det, men faktisk, det var 1827. Vi skal helt frem til 1917, før vi får den første aktieselskabslov, så der går et pænt stykke tid. Og den lov var så også meget begrænset, og formentlig også for begrænset, hvad man var opmærksom på allerede i tiden, og en af vores tidligere kolleger, Frederik Vinden Kruse, var kendt som at være en meget stærk kritiker af dette aktieselskabssystem, fordi han synes ikke, det var beskyttet nok, og det var det heller ikke, og senere hen kom der så en bedre lovgivning og en bedre lovgivning. Det er jo heldigvis sådan, det går. Vi lærer vores fejl, og så får vi en bedre og bedre lovgivning og et bedre og bedre samfund. Ja. Hvordan er det med sådan noget som at låne penge og organisere det, banker vekselerer? Hvornår begynder det? Det kommer jo også ganske langsomt med, at man i stedet for helt bogstaveligt talt at grave pengene ned i en krukke i baghaven, så begynder man at kunne sætte dem ind i nogle særlige sparekasser, hvor man så kan, og dem der så får pengene ind i sparekassen, jamen de kan jo så låne det ud til erhvervsdrift, og på den måde så kan man sætte pengene i arbejde, i stedet for at de bare bliver gravet ned. Så det får vi fra 1840'erne, måske endda lidt tidligere, men altså 1840'erne begynder vi at se de fleste sparekasser, og så får vi et meget stort spring fremad, da vi i 1860'erne og 70'erne begynder at se egentlige banker, som er organiseret som de her nye aktieselskaber. Det er Privatbanken, der som er den første store bank, og som er Tietgens Bank. Ja. Og den her, vi så på billedet derude, og Tietgen havde jo været i Manchester, og var påvirket af det, man i dag kalder Manchester-liberalismen, som jo var den her nye, mere globale tankegang om, at pengene skal ud og arbejde, vi skal alle sammen bestille noget, vi skal ikke bare sidde og leve i den jord, vi måtte have arvet, hvis vi nu er landejere eller noget andet, vi skal bestille noget. Og så får man jo også en handelsbank, og der kan vi jo nævne, det er den danske jurist Nellemann, som jo er en af dem, vi skal tale om lidt senere, måske som en kendt jurist i 1900, justitsminister. Han er faktisk med til at stifte en handelsbank, det som senere bliver en del af det, som er det, som er Danske Bank i dag. Men det går jo nogle gange grueligt galt i banker. Ja. Altså det gør det. Man kan næsten sige, at hele ideen med en bank selvom det ikke burde. Ja. Nej, selvom det ikke burde, men man kan jo næsten sige, at det er overraskende, at det ikke går mere galt, end det gør. Fordi en bank er jo bygget på et besynderligt princip om, at folk putter deres penge ind i banken og kan hæve dem med det samme. Banken tager så de penge og låner dem ud, typisk på nogle meget lange forløb til virksomheder og andet. Og det er jo det, der er bankens geniale funktion, og det, som gør, at banker er så vigtige for et samfunds velstand, det er det, man kalder for på engelsk maturity transformation, altså at man tager ting, som er kortsigtet, og gør dem langsigtet. Det er det, banker kan. Men det gør dem jo også utroligt sårbare, fordi hvis nu alle folk møder op og siger, at nu vil vi have vores penge tilbage, så kan de jo ikke skaffe pengene. Dem har de jo lånt ud på typisk meget lange perioder, og så får man det her bankrun, og så krakker banken. Og det har man jo set tidligere. Og måden, man kan undgå det på, det er ved at gøre bankerne lidt mere sikre. Man kan ikke gøre dem helt sikre, fordi det er en indbygget svaghed i systemet, men du kan gøre dem lidt mere sikre ved at sige, at de skal have nogle penge på kistebunden, noget soliditet. Og det er det system, vi har i dag. Ja. Og kan vi sige på mange måder, så er jo, at det er et system, der også er blevet inspireret eller influeret af, at der er kriser og bankkrak. Så har man forsøgt at gør altså, reguleringen mere intens. Altså det gælder for meget jura og navn inden for mit område, ikke nødvendigvis alle steder, men inden for mit område med finansregulering og den slags, der er det jo helt tydeligt, at man går fra krise til krise, fordi kriser kommer jo igen. Det er igen en ting, vi kan ikke få undgå kriser, fordi kriser hører med til den frihed, der er. Ligesom vi ikke kan undgå kriminalitet, hvis folk er frie, fordi hvis de ikke er konstant overvåget og nærmest sidder i lænker, så vil der være nogen, der laver ulykker. Mm. Så vi går fra krise til krise, og hver gang så lærer vi noget nyt, og så laver vi lovgivningen lidt bedre, og så er vi forhåbentlig lidt bedre klædt på, men så sker der noget andet, vi ikke havde forudset, og så lærer vi af det. Nu er vi jo på et børs, og der er også noget, der hedder et børskrak. Ja. Hvad er det egentlig? Jamen, det er jo typisk, og hvor kommer juraen ind her? Jamen, altså, børskrakket er jo igen, at man har overvurderet, hvad ting er værd. Og det kan man sige, hvordan kan man da overvurdere sådan ting? Jo, altså man kan jo bare kigge på nu og springe til et område, som jo også er interessant, nemlig mode. Hvorfor er der skiftende mode? Hvorfor klæder folk sig på en bestemt måde? Hvorfor er der noget, der pludselig bliver vanvittigt dyrt? Sådan er det også med aktier og meget andet. På et tidspunkt opstår der nogle gange det, at man vurderer tingene for højt. Og det kan man blive ved med at gøre et godt stykke tid, fordi hvis andre også køber dem til flere penge, så bliver det mere værd. Men på et eller andet tidspunkt, der er en, der siger, ligesom drengen i eventyret om kejserens nye klæder, han har ikke noget på, aktierne er ikke det værd, de burde være. Og så opdager folk, nej, det er de heller ikke. Så begynder de alle sammen at sælge, og så falder prisen. Og folk taber jo frygtelig mange penge. Det har vi set, det mest kendte er jo nok det store bankkrak i 1929, i oktober 1929 i New York, på Wall Street, hvor børsen crasher, og indleder en meget lang og meget alvorlig depression, som jo fik mange også politiske konsekvenser, også i Europa. Og vi skal jo også lige nævne, at der er også en gruppe mennesker, som beskæftiger sig med at prøve at forhindre det, nemlig ved at lave regnskaber, og det er revisorer. Revisorer, ja.
som jo har også en særlig tilknytning til stedet her. Det kan du fortælle om. En revisor er jo netop en af de ting, vi har fundet på, som en slags offentlighedens tillidsmand, at de skal ind og kigge på de her regnskaber. Det er et ord, jeg har været med til at skabe, da vi lavede ny revisorlovgivning i 1990'erne. Ja. Ja. Og de har jo også en tilknytning her. Det var her, der var eksamen, var det ikke? Jo, her holdt man eksamen for revisorer, gør det måske stadig. Men det er jo et vigtigt ord, vi har fat i her, når det gælder alt, hvad der har med penge og banker, aktieselskaber og alt andet. Det er tillid. Ja. Gammel romersk begreb i virkeligheden, fides, ikke sandt? Jo. Altså, det virker på tilliden. Ja. Og meningen med lovgivningen er jo sådan set at skabe, kan vi sige, at gøre, at denne tillid har noget at have det i, ikke sandt? Jo, altså det er jo fristende at sige, at tillid er godt, men kontrol er bedre. Ja. Og derfor er lovgivningen nødvendigt. Ja. Men man skal ikke forblinde sig selv og tro, at alt kan klares med lovgivning. Det er jo noget af det, man opdager, når man er jurist, det er, hvor lidt lovgivning egentlig kan udrette. Det, der er vigtigt, det er, at der er tillid, og at man kan stole på hinanden og kan handle med hinanden. Ja. Og det kan man ganske ofte, men selvfølgelig er der, ligesom Adam Smith, vi talte om før, der er nødt til at være de her barriere, sådan at dem, der rent faktisk udnytter folks tillid og misbruger den, at dem kan vi komme efter. Og derfor er lovgivning så vigtig, og håndhævelse af lovgivningen er rigtig vigtig. Og vi kan selvfølgelig sige, længere ud har vi selvfølgelig også straffelovgivning og andet. Ja. Men det, vi taler om især, det er jo altså den økonomiske lovgivning, der prøver at regulere. Men altså, vi kan jo sige, at det her tillidsbegreb er jo sådan set på sin vis noget nyt som et lovgivningsbegreb, der er kommet ind her. Revisorer er offentlighedens tillidsrepræsentant. Altså, der er kommet sådan nogle nye begreber ind. Hvis vi helt sikkert kigger sådan afslutningsvis, Jesper, på den allernyeste regulering af finansinstitutter, så er det vel sådan, at meget begyndte vi med habitat og merkantilisme, og hvordan man kunne holde sig til sit eget, og vi har set, hvordan Adam Smith havde andre idéer, og hvordan det breder sig. Hvis vi kigger på det i dag, så giver det jo ikke mening, formentlig i Danmark vel, at sige, at vores finanssystem, det kan vi sådan regulere selv, eller hvordan er det? Nej, og det har det formentlig ikke gjort ret længe, men det er i hvert fald blevet mere erkendt nu. Noget af det, som for mig at se, er fascinerende, fordi det er gået forholdsvis hurtigt, og så er jeg også den fordel, at jeg efterhånden begynder at være gammel nok til at se forskellige ting, men det er det skifte, der er sket fra national lovgivning og op til et EU-niveau. Ja. Det er fascinerende at se. Da jeg begyndte med forskning for mere end 20 år siden, der vil jeg sige, at det var måske lidt over halvdelen af den finansregulering, jeg kiggede på, der var fra EU. Det var lidt mere over halvdelen allerede dengang, men nu er det jo altså tæt på, jeg vil næsten sige 98%, det er meget sjældent, at jeg støder på bestemmelser, som er rent danske, de er stort set alle sammen EU. Og den vigtigste lov i dag, den hedder den kapital. Altså, den børsretlige, hvor vi nu sidder på børsen, som I gør her, jeg må jo sige, at jeg prøvede at kigge i den, og jeg har jo også tidligere siddet og læst i banklov og andet, men den var nu ikke nem at læse med sådan et almindeligt juridisk begrebsapparat. Er juristerne ved at begynde at blive simpelthen at blive spændt ud af den her lovgivning, eller er det jurister, der laver disse ting, som det var jo meget teknisk? Det er meget teknisk, det er meget brugerorienteret, og det er mange tekniske udtryk, og en lille personlig hjertesorg er for mig til meget lille. Det er, at helt almindelige gængse ord, som for eksempel børs, det bruger man ikke. Ja. Det hedder reguleret marked. Ja. Og det jeg synes jeg er et unødigt. Det ved man jo ikke lige, når man som ikke læser. Man kunne så godt have kaldt det for en børs, men nu er det altså det udtryk, man bruger i EU, og så bruger vi det ord. Så det er en meget teknisk lovgivning, men jeg synes stadigvæk, at det er, altså jeg kan godt genkende det juridiske håndværk i det, også nogle gange mangel på samme. Så juristerne spiller en rolle, men det er klart, at det er meget teknisk, og det er meget brugerorienteret, og det skal det måske også være, når vi har med finans at gøre, fordi det er jo nogle særlige mekanismer, vi ønsker at regulere. Er det et vigtigt marked for jurister, vil du sige, at altså, du underviser jo i kapitalmarkedsret, er det noget, vi kan forestille os, mange jurister kommer til at beskæftige sig med? Ja, det er det. Jeg kan ikke dybe mig for at tilføje, desværre. Ja, desværre, det er et meget, meget vigtigt område. Det er et område, hvor vi ansætter flere og flere, eller altså, vi gør jo ikke, vi uddanner dem, men den finansielle sektor må ansætte flere og flere jurister, simpelthen fordi den regulering, der kommer, og som er en meget kontrollerende karakter, den vokser, og den vokser, og for at kunne håndtere det, så er man nødt til at ansætte på. Ja. Så der er et stigende arbejdsmarked. Og det er jo også derfor faktisk, vi sidder her, fordi det vi godt vil minde om, ikke, det er jo dels, at man skal være god som jurist, og man skal kunne beherske det her moderne apparat, men man skal altså ikke glemme, at der er en historie, som handler om både om, at der skal tjenes penge til gavn for samfundet, og at det også handler om, at man gør det på en måde, der viser tillid, og at den regulering, der foregår, den ikke unødigt lægger bånd på erhvervslivet, men også netop sikrer, at man kan have den tillid. Ja. Tak skal du have. Tak.